I den her video vil jeg vise dig, hvordan du laver en trense, som er sådan en lykke, man kan bruge til at knappe knapper med, i stedet for et knaphul. Som du måske kan fornemme, så var den gamle trense, den var blevet helt slatten, fordi den var lavet af elastik, og elastikken var gået i stykker. Så den starter jeg lige med at klippe af, og så går jeg i gang med at lave en ny trense. Først så laver jeg, som du kan se nu, eller lige en snip hænge, så jeg kan hæfte med den bagefter. Men ellers så går jeg i gang med at lave lykker i den størrelse, som trensen skal være. Og der ligger jeg ligesom 3 lykker oven i hinanden. Her der laver jeg den første lykke. Og så skal jeg lige vurdere, om den er for stor eller for lille, eller tilpas til den knap, som skal igennem. Og det ser egentlig sådan, det er okay, tror jeg. Og så laver jeg så endnu en lykke i samme størrelse. Og jeg forsøger at gøre dem sådan så lige store, som jeg overhovedet kan. Og jeg tjekker lige igen med knappen, om den stadig kan komme igennem. Og det kan den. Og så går jeg i gang med at lave den sidste, den tredje lykke, som jeg skal så lave nogle tunge sting rundt om bagefter. Og jeg tjekker lige en tredje og sidste gang, om den passer, og det gør den stadig. Og så går jeg i gang med at lave de her tunge sting, tror jeg måske man vil kalde dem, hvor at, kan lige se her, nålen går ind igennem lykken, men den fanger ligesom også tråden, som er på undersiden, så der kommer sådan en lille ekstra lykke, som lægger sig rundt om de tråde, vi har lagt i knappens størrelse. Og de her små sting, som går ind igennem hullet, og så har den anden tråd på bagsiden, strammer lige op og skubber ned på plads ved siden af de andre. Og det gør du så faktisk bare hele vejen rundt langs de her tråde, som vi lagde først. Og de her små sting, de skal strammes sådan relativt godt op, men du behøver ikke stramme dem sådan helt vildt op. Men de må gerne blive sådan strammet sådan okay op, så de ligger pænt ved siden af hinanden. Og de skal også gerne have sådan nogenlunde samme størrelse. Så ja, det gør du bare, indtil du har fyldt hele den her bue, de her tråde op med de her små sting. Og her kan du så se, at jeg næsten har fyldt hele tråden op, og jeg bliver bare ved med at lave de her små sting hele vejen, indtil jeg når ned til der, hvor at den ligesom går igennem tøjet.
Så nåede jeg helt ned til der, hvor den ligesom går ind igennem tøjet, og nu vil jeg så hæfte de løse ender. Og det gør jeg ved at gå ind igennem stoffet, for at lægge tråden ind, så de ligesom bliver låst eller holder fast. Stoffet holder fast på dem, så det hele ikke går op igen. Og så klipper jeg, når jeg har hæftet, tråden af helt ned ved stoffet, så den ikke hænger og flagrer.